jeg skal bevise 6, okay, 6, og det gør jeg ved at tegne et hovedskema. Y og x. Og hvor vi x0 her, som så kommer den til at hedde y. Lige med a gange x0 det er forskellen, så er det y. Så lige med a x plus b. Og så kommer den herover til at hedde a x0 plus b. Så siger vi delta x, så den kommer til at hedde x og 0 plus delta x. Og det vil sige, så kommer den til at hedde y er a gange x0 plus delta x plus b. For at vise tilvæksten. Og så herover der kommer så til at hedde a x0 plus b plus a gange delta x. Og her har vi så det samme som herom, som er start på, kan man sige, og her der har vi så tilvæksten a gange delta x. Ja. Så skal vi bevise a og b, og det starter jeg også med at lave et hovedskema. Og der bruger jeg så x1, som man finder i koordinatsystemet i punkterne. Koordinatsystem. Og den hedder y1, som man også finder systemet x og x1 plus b. Det er forskriften. Det vil sige, at det bliver y1 lige med a x1 plus b. Og så lægger vi delta x til. Det vil sige, at det bliver teknisk set x1 plus delta x, så det bliver til x2. Så y2 er lige med x2 plus b. Okay. Så skal vi til at finde a, og der bruger man tilvæksten, som er delta y er lige med a gange delta x. Og så laver vi den om, fordi det er a, vi skal finde, så det a er lige med delta y og så dividerer man delta x. Og så for at finde delta y og delta x, så skal vi sige a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det er så formen for at finde a. Skal vi også få b? Det gør vi ved at sige y1 er lige med a x1 plus b, og igen
vi skal finde b, så siger vi b er lige med y1 minus, det kommer ikke der, jo, a gange x1. Og der har du så for at finde b.